Hendes bøger står i reolerne på børneværelser over hele kloden, også på forældrenes reoler for den sags skyld. Sig navnet J.K. Rowling, og så tænker de fleste på en lille dreng med runde briller og en tryllestav. I dag kom succesforfatteren Harry Potters mor, kunne man kalde hende, til Odense for at modtage H.C. Andersens litteraturpris. Det er en verdenskvinde, som her kommer til Odense. En kvinde med 400 millioner solgte bøger på samvittigheden. Oh my God! That's wonderful. Thank you. Did you do that? Yeah, that's amazing. Welcome to Denmark. Very glad to be here. Den britiske forfatter J.K. Rowling skal som den første modtage H.C. Andersens store litteraturpris på 500.000 kroner. En smuk svane i bronze, og det er en tung sag for prinsesse Marie, følger med prisen. Can you lift it? Yes, of course you can. I am humbled and deeply honored to receive this wonderful and very, very heavy award. Rowling har allerede besluttet, at checken med den $500.000 skal gå til en forening for skleroseramte i Skotland. På et pressemøde bagefter ville TV2 vide, om der er et liv efter Harry Potter. What are you writing on now? What am I writing now? I'm actually writing several different things now. After Harry Potter finished, it was as though I had the reverse of writer's block. All these ideas I'd had to put in notebooks and put to one side all the years I was doing the Harry Potter books, I'm now allowed to explore. So it was a sort of explosion, and it's been fun, a lot of fun. Efter den her officielle del af Rowlings besøg var 300 børn og TV2 inviteret til et langt mindre formelt møde med Harry Potters skaber. Et møde, som Thea Leversage og Clara Apple har set frem til i meget, meget lang tid. Endelig er det morgen efter en lang nat. Jeg har næsten ikke fået noget søvn i nat, fordi jeg glædede mig så meget og har vågnet rigtig meget. De var ikke engang født, da Harry Potter blev skabt. For dem har han altid været der. Vi har været sindssygt glade for at læse Harry Potter. I dag får de lov til at blive en del af Potters univers, og så skal selv smykkerne matche. Det er slangen, det er symbolet på Slytherin, og vi skal på Slytherin-kollegiet. De 2 piger er taget fra Sjælland til Odense for at møde J.K. Rowling. Der er 6 børn ud af de 100, der kommer derind, som får lov til at stille et spørgsmål til J.K. Rowling. Og der er Clara og mig så en af de heldige 6. Jeg er meget nervøs. Men jeg glæder mig også. Inde i Rådhussalen sidder børnene delt op i 4 kollegier, ligesom på Troldmandsskolen i Potterbøgerne. Ventetiden er hård. Jeg har kæmpe store elefanter trampet rundt i min mave, fordi jeg er så tæt på. Nu lyder meldingen, at Rowling er på vej. Hun kommer. Hvordan ser jeg ud? Børnene har fået at vide, at de skal blive siddende. Hun kommer nu. Men begejstring kender ingen regler. J.K. Rowling læser et stykke op af den 7. og sidste Potter-bog. No magic can raise the dead, and that's that. Bagefter er det børnenes tur. De skal stille spørgsmål, de selv har udtænkt. Hvem kan du bedst identificere dig med af personerne i bøgerne? Hermione. Definitely. Hermione is quite a lot like I was when I was younger. Og så bliver det også Thea Leversages tur. Jeg har hørt, at du brugte 5 år på at skitsere Harry Potter-bøgerne. Da du i hele de 5 år gjorde det, regnede du så med, at bøgerne ville blive så elskede og populære? Never in my wildest dreams. I hoped that I would be published, but no, I never ever imagined that they would be this popular. Bagefter er pulsen stadig høj. Nu er der autografer til alle. Jeg kan røre ved hende, men det gør jeg ikke. Og lige her går pigedrømme i opfyldelse. I love you, Miss Rowling. Thank you very much. En helt speciel dag er omme. Den overgik vores vildeste forventninger. En dag, som ingen troldmand kunne have gjort bedre.
Det er mere end 3 år siden den seneste og formentlig sidste bog om Harry Potter udkom. Men hvem ved, der kan jo ske magi.